Hej Lars. Jeg skulle gengive det forsøg, vi lavede med bønnerne i klassen. Jeg tror bare, jeg bruger eksemplet det der med hjorterne også. Hvis man har et område med en bestemt population, for eksempel en skov, sådan her, det kan lige så godt tegne på. Og det her, det skulle så forestille at være sådan nogle dyr, hjorter rundt omkring her i skoven. Det kalder man så for N kalder man herfor. Og så, hvis du skal bruge den der metode, fangst genfangst, så tager man et tilfældigt område. Det vil simpelthen være sådan her. Og så fanger man de der hjorte. Hvor har vi den farve her? Og så mærker man den. Og de her mærkede hjorte, dem kalder man for M. De mærkede. Og så sætter man den ud igen her til de andre i skoven. Og så giver man dem lige sådan lidt tid, sådan at de spreder sig igen. Ved bønderne, der blander de dem bare. Og så efter lidt tid, så for eksempel, så finder man så tager man et sted igen, og lige prøve at tegne, hvordan det for eksempel kunne se ud. Det er ikke kønt. Og så kunne de for eksempel være spredt ud sådan her. Og siger lige, der var lidt flere herhenne. Så er de spredt ud sådan her. Og så vælger man et område her. Og så skulle man tælle dem alle hjortene. Og se hvor mange der var i alt af det her område man valgte. Og så talte man dem her, og så trækker man det fra. Og hvad var det nu man kaldte det? Jo, det kaldte man for C, det her, når man fangede dem igen. Og så kunne man bruge de tal og sætte dem i formlen, hvor du så kunne finde ud af, hvor mange hjort der for eksempel bare til at starte med sådan over det hele her. Altså så man ikke behøvede at fange alle hjortene og så mærke dem. Og så var det meget nemmere sådan her. Min sort her. Så det var inden man skulle finde, altså hele populationen eller der. Hvordan var det så, det var M divideret med R og R, det var så genfangst raten, det vil sige det er dem her, som han har mærket af anden gang her, det er sådan her, og det skal så ganges med C. Og så kunne man så finde, hvor mange der var. Og det er sådan en metode, som er meget fin at bruge. For eksempel til sådan et forsøg her. Der kan så også være andre tidspunkter, hvor det er dårligt at bruge. For eksempel, hvis der er nogle... Hvordan var det jo, du sagde der med træerne, at hvis de var jævnt fordelt, så er det fint, og så man hurtigt finde ud af det. Men det kunne også være, at det var nogle andre dyr, der samlede sig i sådan små flokke. Sådan små flokke rundt omkring i skoven. Og så hvis du tog et tilfældigt område, så var det ikke sikkert, at du fandt nogen af de dyr. Og så er det sværere at måle. Så kunne man bruge nogle andre måder.
Ja, jeg tror det var det. Nej, jo vent. Og så skulle jeg også lige sige, at det selvfølgelig gik ud på med det her forsøg at få et tal, der var så tæt på hele populationen til at starte med. Altså sådan, det var en skov, så vidste man det jo ikke helt. Men det der med bønderne, det forsøg vi lavede, der vidste vi godt, hvad det var til at starte med. Der skulle vi bare se om, hvor godt metoden virkede. Så det var det, man stræbede efter. Og nå det tal så godt som man kunne. Ja.